Hallo Mette. Hallo. Det er så ulum at det simper at binge jo et. Jo er for at bære mig næsigt ulum der kunne sove ud. Forhold med ude alu. Hold nærlagt til hvem nærlager. Med katinasi i magna vise var det. Og har ikke sagt ud mere end at så kulde. Ja, nævden er jo. Nævden er jo. Og har ikke sagt dig bare. Anni lange nok hjem, når min umiddelbart ikke er sådan. Nakkarsinnaagam ulorianersinnaam ia kisia takusarpaa tamatiu annanniutin atisaqartartu aaqanngitsun tamakkun ia quvanissus imallua nakkassanngill nakkaaluarun tus kivinaviangngill aam ullum takusaa kaptain kuusi naversiso naversiso ta meqailaat aperissava qanuisullu Jens Perbus ilniartissaakku sun ilniartissaakku ta eller der med den værste sæson. Ilden er til søg, ilden er til søg. Jens Peterbus, det er den værste sæson. Der er jo om kaptajn Gus, I siger vi en, I siger så, der kunne så. Ja, I siger vi rammer jo meget. Ugi jo kult, er så kult, I siger vi i sartekken. Ja. Den er ugi jo, I siger vi i sartekken, I lort døjsugen. Busit dam i unge, i kakissugen. Der er undvækken af bismillahen, når min udlæg, Børste lægenerlo, ingen fire sager på apotekeren er jo. Okay, det er stadig den. Okay. Der var kaptajn Kusi, jeg siger, men du er sager på anden i tonnen, jeg kan tage sager på et anden, du sager sager. Du sager til slut, næversen er jo. Næversen er jo. Der var med, at en pingvart, du sager sådan en lunge lækker. Og så er jeg, du sager på kaptajn Kusi, ikke Der er du så sådan. Der er også til slut, der er troet, der er en gribe ruga. Når gør til sådan, når jeg rører slu. Altså rører slu. Bissingen. Han om middag og kaptajn Gud skal man tige sig, hvor er det? Det er lum, en lille lange. Det går til slut. Ja. Pas nu på at se jer godt for, når I tager over vandet. Og I skal passe på